Men velkommen tilbage til sidste fordom med mig i hvert fald. Der er i morgen med Jan og Jan. Så det vi gør, vi kører cirka i 45 minutter. Det vil sige, at vi kører til klokken 5 minutter i 3. Så ser vi, hvor langt vi når, og så holder vi pause. Så kører vi en gang til i 45 minutter, og så holder vi pause. Og dem, som har lyst til at blive, og så stille spørgsmål, de kan bare blive efter det anden halvleg, ikke? Af 45 minutter. Så hvis I har spørgsmål under præsentationen, så vil jeg opfordre jer til at skrive det ned, så I kan huske det. Vi vil meget gerne have alle jeres spørgsmål, det er slet ikke det. Det er bare det, når vi ligesom kører her, så kan det godt virke forstyrret, hvis vi begynder at komme med spørgsmål. Er I med på den? Yes. Ja. Så kaster vi os ud i det, og som Rolf sagde i morges, at det her det var det sidste symbol, som Martinus selv havde forklaret. Og det ser jo ret komplekst ud. Okay? Så derfor så vil jeg lige give jer et lille overblik over, hvad det egentlig er, vi ser. Det er gennemmelig godt, ikke? Ja, gudsymboler, det er i verdensbilledet, guddommen. Hvis vi nu zoomer lidt ind, så kan vi se, at vi har jordkloden her i udviklingen, på vej mod uden udvikling, altså i videre i udviklingsgraden fra dyreriget symboliseret ved orange og egentlig menneskeriget symboliseret ved gul. Det vi kan se, det er så, at der er nogle stjerner her rundt om jordkloden. Det symboliserer så hele det her felt, symboliserer de går menneskelige bevidsthedskategorier. Det vil sige, alle de forskellige bevidsthedskategorier, som de forskellige mennesker har på jorden. Jeg er ikke helt sikker, det kan jo godt være, at det er dyr hernede, ikke? Fordi det er jo helt orange. Men jeg er ikke helt sikker, men hvis... For eksempel, simpelthen skyld, så siger vi bare, at det er de menneskelige bevidsthedskategorier, altså tankeklimaer, som de forskellige mennesker har her på jordkloden. Vi har så de levende væsener, altså mennesker i det her tilfælde, som har nogle forskellige tankeklimaer eller tankearter, fordi at de er på forskellige udviklingstrin. Hvis vi nu tager alle de her tankearter, som er her, og så zoomer vi ind på den, så får vi faktisk alle de her tankearter. Vi kan jo se, at der er en overgang her i jordklodevæsenet, er ved at gå fra orange og ind i den gule. Altså, jordklodevæsenet er træt af det drevne princip, er med af det drevne princip, og vil gerne ind i følelsesenergien, altså kærlighedsprincip, livgivende princip. Lige her er der en stjerne. Den stjerne symboliserer den kosmiske fødsel, som er indgangen til det rigtige menneskerige. Ja. Vi kan også se, at stjernen går igen her. Så på det her symbol, så har vi altså stjernen her. Og her, det er det samme sted i udviklingsgraden. Ligesom på et landkort, hvis du ser i en by, og så kommer du ud fra stationen, så står du er her, ikke? Det er ligesom den stjerne der. Du er her. Hvis du har kosmisk bevidsthed. Men vi kan altså se overgangen her. Vi kan se, at det orange tager af, at det gule vokser, ikke? Den overgang her, det er nøjagtig den samme overgang, som er her. Den orange tager af, den gule vokser. Det er bare lidt mere detaljeret, ligesom zoome ind på det der menneskelige bevidsthedskategorier, og så får vi alle de her forskellige tankeklimaer. Vi har det dyrerige hernede, så har vi
de ulykkelige ægteskabers, nej, de lykkelige ægteskabers zone, og så har vi de ulykkelige ægteskabers zone, og så har vi ufrugtbarhedens zone, og til sidst så har vi det rigtige menneskerige. Det forstod jeg ikke. Vi har de her to udviklingstrin her, det symboliserer de ulykkelige ægteskabers zoner, og Martinus forklarer det der, hvor alle eller majoriteten af menneskerne befinder sig på jordkloden. Det vil sige, de fleste mennesker er i de to udviklingstrin. Der er selvfølgelig nogen, der er nede i de lykkelige ægteskabers zoner, og der er nogen, som er oppe i ufrugtbarhedens zone, ikke? Som har været igennem. De er ulykkelige ægteskabers zone og foretrækker at leve alene, fordi de er individualister og noget der. Og de har så ikke så mange børn og så videre, ikke? De har mange forskellige interesser. Så, men flertallet af menneskene på jordkloden er altså de her to udviklingstrin her. Det vil altså sige, at vi kan se, at der er en vis kombination eller sammensætning af de her forskellige tankeklimaer, så afhængig af udviklingstrin. Det er altså udviklingstrin, der bestemmer, hvilke tankearter vi har. Det vil sige, at hvis vi ser at på dem her som forskellige radiostationer, vi kan ligesom stille ind på, så er det udviklingstrinen, der bestemmer, om vi kan tage det her, den der radio 24-7 her, den er kun heroppe. Du kan ikke tage den, hvis du er på det her udviklingsstring. Så skal du være herhenge i udviklingsstring, så du begynder at tage den her. Kan I se den? Så nu vil vi lige gå lidt mere i detalje med de forskellige dele af symbolet, elementer. Og bare lige kort fortælle, hvad de handler om. Den fulde forklaring står jo i dele af vandspillet 3. Som vi sælger nogle sæt hernede til 300 kroner for alle tre sæt. Den her ude til venstre, det er genfødelsesprincippet, altså reinkarnationsprincippet. Vi kan se igen, vi har X1, den hvide farve. Det evige jeg. Det som aldrig nogensinde har begyndt, og aldrig nogensinde slutter, alfa og omega og alt det der, det er jo navnløst i sin... Jeg vil ikke sige andet, end det er noget, som er. Og det går jo igen, altså det er der jo altid. Så har vi alle de der lilla og lyselilla firkanter, og det symboliserer reinkarnationsprincippet, altså der er liv efter liv efter liv efter liv efter liv, som gør, at vi går frem med udviklingen. Det betyder ikke, at man kan tælle her, det er 1, det er 2, det er 3, det er 4, det er 5. Nej, det er jo flere hundrede millioner år, det tager for at komme igennem en livszone, ikke? Så det er bare princippet. Vi har hovedprincippet her med grøn farve, handvæsen, fordi at den grønne farve symboliserer mandens primære pol, som er maskulin. Det er fysisk lægen, som bestemmer altså, den primære pol. Ikke? Og så har vi den gule farve symboliserende den sekundære pol, altså menneskepol i manden. Og den tager sig til efterhånden, som han lærer kommunikere med sine følelser og få et rigt følelsesliv og kan ligesom også have en følelsesmæssig intelligens. Og så har vi kvinden her igen. Vi kan se, at den enfodede kvinde er symboliseret ved det gule farve, hvor den grønne farve er latent. Altså følelsesenergien har overvægt, hvor at den grønne farve, altså intelligensenergien, er ikke latent, men den er meget lidt påvirkende væsenets bevidsthed. Ikke? Men I så se efterhånden, som vi lever liv efter liv efter liv efter liv, så begynder den her sekundære pol i kvinden at tage til og vokse. Hun bliver mere og mere i stand til at tænke logisk og resonere og bruge sine tænkeevne i balance med sine følelser. Ikke? Så der er ikke en overvægt af følelser, men der er en balance mellem de to poler. Så er vi heroppe i balance mellem intelligens og følelser, eller logik og kærlighed, ikke? Som er alkærlighed, og de to poler er i balance. Og så siger man også om med væsenerne, at de er dobbeltpoler, det vil sige, at de er menneskekøn. Altså det er ikke mand eller kvinde, det er et menneske og et menneske. Ikke?
Her har vi den jordmenneskelige organisme. Vi kan se, altså alle de her tegneskemaer har det til fælles. De har en begyndelse, en kulmination og en afslutning. Ja, så må de alle sammen være ekstreme. Den her jordmenneskelige organisme, Martinus beskriver i Leve Vandspil 3, hvordan at når den kulminerer, så er det ligesom, at det fysiske legeme er meget robust og kan en masse ting. For eksempel dyrke en masse sport eller være meget fysisk aktiv. Og det er meget robust legeme, og det kan det der. Det er ligesom bygget til det. Det er naturligt for det at få en masse modstand og kunne bruge muskler og alt muligt og være god kondition osv. Det kulminerer så her med det her udviklingstrin, og efterhånden så tager det af, altså det drikkende princip, altså tyngdeenergien, tager af, hvilket så vil sige, at det fysiske legeme bliver mere og mere forfinet i muskulatur og nervesystem, så det bliver mindre egnet til fysisk arbejde, og så meget mere arbejde, altså egnet til f.eks. intellektuelt arbejde, forfatterskaber, skuespillere og altså mere sådan noget kunstnerisk udtryk og sidde på en skærm og bruge mus. Der er jo ikke så mange musker, man bruger der til at sidde og arbejde. Der er mange mennesker ude i samfundet, som bare sidder og kigger på en skærm og min mus, ikke? Nu skal de så til, de kan ikke bare, så skal de jo hæve sænkebord også, ikke? Fordi altså det kan man jo ikke bare. Så skal man sådan nogle, der sidder på cykler, så sidder de og cykler, mens de arbejder, ikke? Fordi det er ligesom arbejdet er at sidde stille og bare rykke en mus, ligesom, det er ikke nok. Altså, de skal have noget, også fysisk, ikke? Så, men efterhånden, som vi bliver mere og mere udviklet, så bliver vi mere og mere forfinet af de her hjerne- og nervesystemer, som det fysiske legeme har. Her er det dræbende princip, det er selve drabet, selve aflivningen, altså for eksempel, vi havde noget med en, der snakkede om, at han var med til at aflive en ko. Var det ikke Kajt, der gjorde det, eller sådan noget? I hvert fald militærnægter, altså på en slagterbutik. Eller hvad hedder det, hvor de slagter koen, eller dræber grisen, eller sådan noget, ikke? Det der jæger, hvor de er ude at skyde, hvor de skyder fuglen. Det er det der selve mordet, ikke? Det er det her tankeklima. Så har vi de døds- og lidelsesbefordrende tankearter, og det er så de tankearter, som ligesom er, giver årsag til, at drabet finder sted. Og Martinus beskriver så godt, så jeg kan jo aldrig huske det hele, hvad han skriver, så derfor vil jeg lige læse op sådan lidt mere ordret, hvad det er, han skriver om de døds- og lidelsesbefordrende tankearter. Og så har jeg selvfølgelig glemt mine briller i bilen, så... 2,5, kan du klare det? Nej, 1,0. Men de døds- og lidelsesbefordrende tankearter, det er dem, som udløser det dræbende princip i mord og drab. Og det er altså skinsygens tankearter, jalousiens tankearter, misundelse, bedrageriet, begærligheden, røveriet, bedrageriet, og det har jeg sagt, hævnens og magtsynens tankearter. Så der er så nogle tankearter, som giver årsag til, at drabet finder sted. Så har vi hårdmoser og gadehjælps tankearter, og det er mere sådan noget rygtespredning, sladderpresset og sådan noget der, selvdyrkelse tankeklima. Det er det der med at rundsæve på albuerne, her kommer jeg, nu skal du bare høre mig, og mig har set min Facebook-side, og jeg kan alt det her, og nu skal du bare se, hvor jeg har været på rejser, og hele tiden promovere sig selv, ikke? Det er det her tankeklima. Så har vi det rigtige menneskerigs fødselsvære. Det er som resultatet af dobbeltpolighedens udvikling. Så kommer der også en udvikling af seksualiteten, når man prøver at eksperimentere inden for de seksuelle områder med alle mulige ting. Der er også perversiteter og afsporing og sådan noget ting, der finder sted her, pyromani og sådan nogle ting. Og det kan jeg selvfølgelig læse alle detaljerne om i det lille verdensbud 3. Vi kan se, at det hedder det rigtige menneskerigs fødselsvære. Det vil sige, det er fødselsvære inden den kosmiske fødsel.
Og det er den, her, på grund af den voksende sekundære pol i mennesker, så får vi de her fødselsvinger. De her, vi ved ikke lige, hvor vi skal hen, aktive, men vi prøver også lidt frem. Det er noget med kærlighed, og nu, der er mange, der prøver det der med, trekanter og alt muligt der. Man eksperimenterer på det seksuelle område, ikke? Og så er der jo smerte der, fordi men det viser sig også, og så kommer jalousi med sundhed ind og sådan noget. Så hvad er det, der virkelig er alkærligheden, ikke? Så det er de der fødselsvejer, egentlig for kosmisk bevidsthed, ikke? Det kommer til den kosmiske fødsel, så er der de fødselsvejer der. Så er vi næste kærlighedens begyndende til synekomst. Det er næstekærligheden, alkærligheden, og der skriver han også en hel masse om det. Så vil jeg lige tage bare lige nogle små ting fra, hvad han skriver. Næstekærlighedens begyndende til synekomst. Den udvikler sig i samklang med dobbeltpoligheden. Det er en befrielse for alt det såkaldte onde. Det er at elske sin næste som sig selv, uafhængig af køn. Det er den kærlighed, der ikke søger sit eget. Det er den kærlighed, der får sit ophav til hellere give end at tage. Det er den kærlighed, der får sit ophav til at tilgive ikke blot 20 gange, men 70'ens 20 gange 7 gange. Det er den kærlighed, som er det absolut eneste, som totalt kan opløse det onde. Det er den kærlighed, der er ét med Guds alkærlighed, og det her er følgende evige lys, der vibrerer skjult eller synligt i alle. Det er det lys, der får alt mørke til at vige. Det er denne guddommelige lysets tilstand, Gud giver væsener igennem dets oplevelse af mørket. Søndens liv bliver her guddommens liv, og sønnen føler sig et med sin fader og identisk med evigheden og uendeligheden. Så det er jo et dejligt tankeklima at kunne være i stand til at stille ind på, ikke? Og heldigvis så kan vi jo allerede gøre det. Allerede i det lykkelige ægteskab af sunde begynder det her tankeklima, ikke? Så det her tankeklima er der hele vejen igennem alle de her inkarnationer, og det vokser og bare og vokser og vokser, og vi kan ikke se, hvor der stopper. Så det er betryggende, synes jeg, at vi har det, selvom vi er også i de ulykkelige ægteskab af sunde, så har vi den der kærlighed, vi kan på en eller anden måde stille ind på. Den er til rådighed. Vi skal bare lige lære at komme i den tilstand. Altså, inducere den tilstand i os selv. Så har vi dyrerigets kunst. Det er jo et udtryk for de levende væseners udviklingstrin. Altså, der hvor man er i udviklingen, det er ligesom kunsten er en afspejling af det, hvor man er i udviklingen. Ikke? Hvis man er viking, så er det en anden type kunst, man udtrykker, end hvis man er en, for eksempel James Cameron, og laver Titanic, eller laver Avatar, eller sådan noget. Det er lidt anden type kunst. Så Martinus fortæller meget om, at perfekte kunst, eller perfekte film, det er ikke det, hvor skurken og helten, de dræber hinanden, eller en af dem dræber den anden. Det er der, hvor skurken og helten ligesom bliver venner i slutningen. Og jeg har set, at der er mange film, hvor ligesom der sker en transformation, ikke? Hvor man først ser, at der er en, der er ond, og så er en, der er god. Og så finder man ud af, at det er egentlig den gode, der er ond, og den er onde, der er god. Så bliver det sådan lidt rundt, og så finder man ud af, at så begynder de at arbejde sammen. Så der er mange film på det område, som jeg synes er meget inspirerende. Og det er også en form for kunst. Der er mange andre typer kunst. Martinus han forklarer, at menneskerigs kunst, hvad er det, han skriver her? Øh,
Nå. Ja, det er rigtig vigtigt. Men det er jo sådan noget med, at motivet for menneskerigskunst, det er strålerne på Guds ånd strålebælte. Hva? Motivet for menneskerigskunst, det er strålerne på Guds ånd strålebælte. Og det siger også bare, ja, hvad er det? Det vil sige, hvis man er inde i det rigtige menneskerige, i hvert fald på grænsen til det, så hvad er motivet for kunsten? Ja, og hvad er det strålerne for Guds ånd strålerne? Hvad er det strålerne for Guds ånd? Jamen så tænker jeg, så forestiller man, okay, så har vi solen, hvis jeg skal forstå det. Så jeg forestiller mig, solen, det er Gud, og så er der stråler. Og hvad gør det? Det vil sige, hvis man har en eller anden reflektiv, halvgennemsigtig skulpturagtig noget, hvor det der lys bliver reflekteret i, så har man en eller anden kunstnerisk udtryk, som repræsenterer noget, ikke? Så jeg ved ikke, hvordan det ser ud, men Martinus siger, at det er det der motiv for den højeste kunst, motiv for menneskerigets kunst, det er strålerne for Guds ånds strålevæld. Så har vi det religiøse princip. De mennesker her, de har nok i troen, de er salige i troen. Der er en lille, lille sterillys her. Pas på, at drikke her. Det kan I puste eller hvad? Det er meget følsomme, dem som altså, troen er nok, ikke? Så den kulminerer så her i slutningen af de ulykkelige mænde, de ulykkelige ægteskaber og zoner, ikke? Så kulminerer den, og så tager det sig af. Det vil sige, når man har været igennem de ulykkelige ægteskaber og zoner, så har man udlevet troens tankeklima. Så er det ikke nok bare at tro mere. Så skal man have noget andet. Så bliver man mæt af tro alene. Man skal vide, ikke? Der skal være noget evidens, der skal være noget hypotese, som er sandsynlige, som jeg selv kan tænke igennem og se, ah, det lyder interessant det her. Det kan godt være, det passer. Der skal være noget evidens, ikke? Så har vi den psykiske sansevne, højpsykisk magi. Det er, den skal jeg lige læse op, for der er jo ret mange ting i det her tankeklima. Og Martinus bruger nogle ord, som jeg ikke selv bruger. Han siger, magi, det er psykisk begævelse. Og det her, det er jo højpsykisk magi, ikke? Det vil sige, det er højpsykisk begævelse. Og hvad er det? Det er sådan nogle ting som klaverance, transetilstanden, materialisation og dematerialisation. Han kalder også alt det her, som jeg nævner, som underbare manifestationer. Det er den der evne til at udskille åndelige lægen faktisk fysiske, så at komme op på de åndelige planer og opleve ting på de åndelige planer, og så komme ned igen og huske det, og være stand til at huske, hvad der sker. Det er også i det her tankeklima. Så er der mirakelhelbredelse. Det gjorde Martinus selv et par gange. Nogen, der var syg, så tager han hen på hospitalet, og så snakker med ham lidt. Og så lige så går han op af hospitalsalen, ikke? Så er han rask. Og det er bare fordi Martinus har siddet der og talt lidt med ham. Så der må være noget i hans energifelt eller aura eller noget, som gør, har en helbredende effekt. Eller belignende effekt for sine omgivelser og sine medmennesker. Så er det telepati. Altså vi har det i dag med mobiltelefoner, det er jo en slags telepati med krykker, ikke? Ligesom krykken, vi kan ikke telepati, så har vi en kryk, som stadigvæk kan kommunikere med andre, uafhængig af afstand. Men altså, når vi kommer op og får trænet vores højpsykiske tankeklima, så kan vi faktisk bruge telepati til at kommunikere med hinanden, uafhængig af afstand. Så er det organisk fjernsyn. Der var en, der sagde noget med remote viewing nogle dage siden, så det er jo det, der hedder remote viewing på engelsk. Så det kalder Martinus organisk fjernsyn. Det er evnen til at kunne se ting på afstand. For eksempel, der er nogle skoler i Rusland, hvor de har trænet soldater, eller de er så blevet til soldater, ikke? Det er nogen, som har evner til at kunne se organisk fjernsyn. Altså remote viewing, og så er de så trænet dem op til, og så bliver det brugt militæret til at udforske, altså udspionere områder og fysiske faciliteter og sådan noget der. Så det er blevet meget brugt, man hører bare ikke om det. Så er der organisk fjernhørelse. Det er jo samme princip, bare med, hvor man kan høre, hvad der foregår. Ikke?
Men der skal man jo nok have noget et vist udviklingstrin og have en høj moral, fordi hvis man kan komme ind og begynde at lytte til hvad andre siger, uafhængig af afstand, så er det jo, så har man jo også et ansvar. Og jo højere man er i udvikling, jo større ansvar har man også. Så de her evner får vi jo ikke, før vi er langt nok fremme i udviklingen, vi har udviklet vores moral nok til at være i stand til at håndtere det her ansvar, vi får. Ikke? Ja, så er der også bøndens kraft i det her tankeklima. Efterhånden så udvikler det her tankeklima sig så til, at vi kommer til kombination, og vi kan se, at der er sådan en linse her, med nogle små lyn, en hvid linse, som er øjelinse, eller hvad det er. Eller energifeltlinse, han bruger også den her form, når han tegner sine energifelter, så kommer vi ind på en anden afdeling. Og så aftager den så af, og vi kan se, at der er sådan noget lidt mere røde rumtidsfarve her, hvor det er lidt mere lys og fine heroppe. Når vi kommer heroppe af, så begynder det her tankeklima at blive brugt i bønden, som bøndens kraft. Det vil sige, at de vibrationer, som er i det her tankeklima, når vi bruger bønden, de kan blive opfanget af meget høje kosmiske væsener, væsener med kosmisk bevidsthed. De kan opfange de her vibrationer. De kan simpelthen høre dem. De er jo ligesom forsøgende af Guds ører, ikke? Høreorganer. Og det foregår så ved, at de kan se eller høre eller mærke de her vibrationer, som bønnen, som bønnerne sætter i gang i vores energifelt. Og så kan de så kommunikere med på det kosmiske plan eller på det åndelige plan med andre, og så trække nogle tråde og se, om der skal ske noget, der ikke er afhængigt af, hvad karma har de her vægter, som bærer. Ikke? Så det er altså det her tankeklima, som bliver brugt til det. Så er det den store fødsel, og det er jo kosmisk bevidsthed, det er jo stjernen, som vi så i begyndelsen. Det var det, Martinus selv oplevede, da han satte sig i sin sivstol med bind for øjnene, og fik de her gyldne ilddåb og den hvide ilddåb, som er beskrevet den der omkring min missionsfødsel, mere detaljeret, jeg kan komme ind på her. Det her tankeklima, som starter her, efter vi er kommet ud af de ulykkelige ægteskaber zoner og er i ufrugtbarhed zone, det er faktisk, det starter med naturvidenskaben. Så det her tankeklima er faktisk naturvidenskab, som bliver transformeret, udvikler sig og forvandles efterhånden til at blive åndsvidenskab. Og ved at læse og studere åndsvidenskaben, så finder vi efterhånden ud af, hvad der skal til, for at vi er næstekærlige, og så praktiserer vi det i nogle liv, og så når vi er nået hen til stjernen, så får vi selv den oplevelse, som Martinus har haft, altså vi bliver stand til at blive født. Og hvad er det, der bliver født? Det er vores intuitionslegeme, som bliver født. Fordi inden den her kosmiske fødsel, hernede, der har vi et intuitionslegeme, som er latent. Altså, hvad vil det sige, at det er latent? Det vil sige, at vi er svøbt i materie. Vi er inde i materiens livområder. Og vi kan ikke se det åndelige. Vi kan kun se materien. Men når vi bliver født kosmisk, det vil sige, at så er vores næstekærlighed så stor, at vores intuitionslegemes foster kan fødes ud af materien og være i stand til at se det kosmiske, altså den åndelige verden, i stand til at se, hvad der foregår på det åndelige plan, på det ikke-fysiske plan. Alt det usynlige bliver synligt for os, fordi at intuitionslegemet adlyder lovene for syn. Så via vores intuitionslegeme, så bliver vi i stand til at se alle resultater, alle faciserne og alt det, som Martinus kunne se, det bliver vi selv i stand til at se. Og så er vi selv kilden til al viden. Vi skal bare gå ind i os selv, fordi det intuitionslegeme er, når vi har kosmisk bevidsthed, så har vi alle resultaterne selv.
Alle problemer kan vi få svarene på selv. Vi skal ikke ramme rundt og spørge, hvad synes du, hvad tror du om det, hvad er det at læse det på, og sådan noget. Det er vi nødt til nu, fordi vi er ikke født kosmisk. Så det er det, den store fødsel handler om. Det er at komme igennem den her udvikling, så vi bliver næstekærlige nok til, at vores intuitionslæge kan vokse. Altså vores intuitionslæge foster kan vokse sig så stærkt, at det kan fødes og klare at se den åndelige verden. For det er meget højt vibrerende energi. Ikke? Intuitionsenergien er jo den energi, som har den største gennemtrængelse af alle grundenergierne, alle de seks grundenergier. Så når vi er blevet født, så er vi blevet kosmisk bevidste, og så er vi gået igennem den kosmiske fødsel. Så er vi talsmand den hellige ånd, Guds ånd, i ren kultur. Vi kan se, der er et kors symboliseret her. Det var det, Rolf snakkede om i morges med helligånden. Hvad er det, helligånden er? Det er hellige bevidsthed. Hellige tanker. Og det er så det her tankeklima, som er Guds ånd i ren kultur. Det er hellige tanker, ikke? Guds tanker i ren kultur. Martinus var jo stand til at skrive livsbog, fordi han kunne tænde for sit intuitionslæge, når han satte sig ned kl. 4 og 5 om morgenen, tidligere om morgenen, så satte han sig ned, tak, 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 og tændte for sit intuitionslæge. Så det var intuitionslæge, som så de her evige lover og universelle principper, og så kunne hans intelligenslæge skrive det ned. Det var den proces, det var. Det vil sige, at når vi læser i bogen, så bruger vi vores intelligenslæge til at afkode, hvad er intuitionsbudskabet bag ordene. Det er derfor, det påvirker os så kraftigt, fordi det intuitionsenergi, vi faktisk får, det er bare nedtransmitteret i bogstav og ord, altså intelligensenergi, som vi så kan afkode eller decifrere, og så får vi budskabet, som er intuitionsenergi. Og det nærer vores intuitionslæge foster, ligesom en navlestreg. Så vi kan se som det tredje testamente, når vi læser, ligesom vi får næring gennem navlestregen. Ikke? Så er vores foster, intuitionslæge foster, hvis vi kan bruge det billede til noget. Så er der den her materialisation og dematerialisation. Det er jo så der, hvor vores læme, reinkarnationslæge, bliver afløst. Den gule i stedet for den orange, og det her legeme, som vi får her, det består udelukkende af materie, som vi selv kan skabe i vores energifelt. Hvis vi forestiller os, at vi er ude i den åndelige verden, og vi skal ned, og vi skal lave en eller anden servicemission, som er på nogle lavere livszoner, så er vi jo nødt til at på en eller anden måde nedtransformere vores energifelt, så vi kan blive synlige på de lavere livszoner, hvis vi skal ned i den gule for eksempel. Altså ned i menneskeriget, ikke? Eller ned i, hvis vi skal helt ned i slutningen af dyreriget, så er det endnu lavere, ikke? Så det er nok derfor, vi ikke ser så mange materialisationer af mennesker, som er fra kosmisk bevidsthed. Det er fordi, vi er meget langt tilbage i udviklingen, så det er svært for dem at transformere deres energifelt så langt ned, at vi kan se dem. Det lyder meget højflyvende, men det vi gør, når vi er i det her tankeklima, når vi øver, når vi tænker, så øver vi faktisk materialisation og dematerialisation. Fordi hver gang vi har en tanke, det der sker, det er, at der sker en materialisation i vores bevidsthed. Og så når vi holder op med at tænke tanken, så sker der en dematerialisation af energi, eller frekvens, eller vibration, eller hvad vi kalder det, ikke? Bevægelse. Og det er jo en talentkerne, vi øver. Det vil sige, når vi øver os i at tænke, så øver vi os faktisk i at materialisere og dematerialisere. Og så vi er bare ikke på det niveau endnu, hvor vi kan materialisere et læme. Og det er jo fordi, vi har et læme. Vi har ikke behov for det.
Det kan være, når vi er i den åndelige verden, altså når vi går bort, og så kan vi øve os der, ikke? Men lige nu, så er vi jo svøbt i materie, så det er ikke aktuelt for os at praktisere det her. Men vi øver stadigvæk ved at tænke, det er stadigvæk så samme talentkant, som vi øver. Ja, det var så lidt kort om alle de her tanke, klimaer, og så vil jeg lige sige en lidt kort om de andre dele af symbolet. Vi kan se, der er mellem manden og kvinden her, der er nogle orange flammer, og så er der noget sort. Og det er bare, fordi flammerne ikke er så stærke, så det er baggrunden, vi ser. Efterhånden som udviklingen er stået frem, så kan vi se, at der bliver finere og finere farver. Altså de bliver mere lyse og strålende her. Og så kan vi se, at her der er det rigtig fint så balance og lys, ikke? Hvor det ikke var så, at det er sådan lidt mere sprudende, at der ikke er rigtig gang i her. Så en brændovn ikke starter, hvis den ryger, så skal man ind med sådan nogle ekstra sip og sådan til at køre igen, ikke? Her der er der rigtig fint, ingen røg, ikke noget som helst. Det er fint lys. Og det er også fordi, at de her væsener her på det udviklingstrin, de er mere næstekærlige end dem her. Det vil sige, i deres interagering, altså når de taler sammen, har samtaler og sådan noget, så er det der er meget mere næstekærlige. Det vil sige, der sker en resonans med to mennesker, som er meget næstekærlige, og det bliver så forstærket. Den her næstekærlighed bliver så forstærket, den resonerer. I modsætning til, hvis man har to væsener, som er ikke så udviklet, så kan der godt ske en dissonans. Altså der sker sådan en næ-næ-næ-næ i musikken, ikke? Der sker sådan en næ-næ-næ, hvor to toner som tæt på den anden. Men der kommer jo også en forløsning på et eller andet tidspunkt, ikke? Så det er sådan lidt kort om det her, hvad det er. Det er det højeste i, ikke? Det er jo det seksuelle princip, som også udvikler sig. Så har vi lige det her hvide her, og det er jo så det her flammehav. Og det er jo det er jo evnen til at være enig med andre, altså at være enig. Det er simpelthen enigheden, at når vi bliver udviklet nok, det vil sige, når vi kommer herhen, og her begynder det allerede, ikke? Så har vi evnen til at være uenige, fordi at vi er jo alkærlige. Det vil sige, vi ved, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Så derfor er vi altid enige. Men det gør vi ikke her endnu. Vi ved ikke, hvad der er rigtigt og forkert. Det skal vi lige finde ud af først, ikke? Og så er det i den proces, vi er ved at finde ud af, hvad er det, der er rigtigt, og hvad er det, der ikke er rigtigt. Altså, hvad er det, der er behageligt, og hvad er det, der er ubehageligt, og hvad er det, der er næstekærligt, og hvad er det, der ikke er næstekærligt. Så hvis vi kan lære det, så er vi nået langt. Hvis vi kan praktisere det, så er vi nået endnu længere. Så jeg synes, vi skal holde en pause her, lige sige kort, hvad vi skal tale om i den næste afdeling. Altså Martinus var her i udviklingen, det vil sige, at han var i stand til at indstille sig på de her forskellige tankeklimaer, som er her, ikke? Så er der nogle mennesker, som er her i udviklingen, altså de kulminerer i det højpsykiske tankeklima, og de er så i stand til at se energifelter, og altså beskrive dem og tegne dem osv., og kommunikere dem med os, altså undervise i dem. Og det vil vi så komme ind på i næste afdeling, blandt andet nogle af Martinus' tegninger af det menneskelige energifelt. Og så også, han blev jo ikke helt færdig, så har jeg taget to personer med, som kan se de her energifelter, og så ligesom kort fortælle, hvad de her energifelter er, og så relatere det til neurovidenskab og vores nervesystem. Skal vi sige det? Ja. Så 5 minutter.